Hoon, hounds, cows, anything. Okay. Okay. We're healthy. Hvordan er det fat med dig? Det har stået både bedre og værre til med mig. Din kujonagtige flaske malike! Prise være herren! Dette er hans hellighed, ærkebiskoppen af Sankt Edmunds Grav. Og det han siger til jer, det er: på vegne af kong Ethelred den anden af England er jeg kommet for at opfylde jeres ønsker, hvad de så er, så I kan forlade hans kyster. Men I må først lade munken i tårnet komme ned og gå uskat. Det er det, vi har forsøgt at overtale ham til, siden vi kom.